Hej alle sammen og velkommen tilbage til endnu en video på min kanal. I dag skal vi lave noget spøgelsesjagt. Jeg tænkte egentlig at vi startede i City i en kode der hedder Can't See. Så lad os bare prøve det. Okay, vi skriver lige Can't See, Can't See, Enter. Okay, vi er i kode Can't See nu i en casual, som I kan se. Der er ingen andre end mig herinde lige nu. Hvilket jeg prøver at holde lidt øje på. Men nu tænker jeg, at vi er ned til rank dernede. Og se om vi kan se noget dernede. Okay, vi er kommet ned i rank nu. Og jeg havde nemlig set det herovre, som jeg virkelig ikke lige ved, hvad er. Jeg tror, det er kommet en ny opdatering, men jeg tror, jeg skulle forestille, at der har været sluppet et eller andet monster fri med de her pletter, der er her. Og så havde jeg egentlig håbet på, at hvis der var nogle flere spor, så kunne man måske følge dem. Men det jeg tænkte, det var, at vi gik ned i labyrinten hernede og se om vi kan finde et eller andet dernede. Men det var lidt ideen for i dag. Så jeg tænker, at vi prøver at gå herned. Nu når vi er kommet herned ved labyrinterne, så tænkte jeg, at jeg ville fortælle jer lidt om det spøgelse, vi skulle ud og kigge efter. Spøgelset hedder Can't See. Fordi den hedder det er fordi den ikke kan se noget. Men til gengæld har den super god hørelse. Så hvis man nu ser den, så vil den ikke kunne se en, men den vil kunne høre en. Det er også derfor, at jeg synes, det er et meget fascinerende spøgelse. Men det er den, vi skal ud og kigge efter, og i dag kigger vi i labyrinten. Og jeg ved ikke, om der er andre gode steder, den sådan lige kunne være. Men jeg havde også tænkt Forest måske. Fordi der sker også meget deroppe. Men lad os komme ud i det. Okay, vi er ved indgangen nu. Vi starter allerede rimelig uhyggeligt ud. Der er den her kiste her. Men nu tænker jeg bare, at vi går længere ind og se om vi kan se noget. Okay. Jeg har hørt, der skulle være en celle herinde med et spøgelse. Men jeg giver lige lyd, hvis jeg ser noget mistænksomt herinde. Der er seriøst lige sket noget sygt, når der er 1. Jeg har hørt en banken på en dør. Hvad var det? Og så har jeg hørt de der lyde. Sindssygt meget, jeg ved ikke, om det er bare noget, der er inde på det her map, eller hvad der sker. Og så har jeg også fundet noget vildt. Jeg har fundet det her. Jeg ved ikke, om man kan se det. Men der er et billede derinde. Og så imens jeg har stået i det her rum. Ja. Der kommer alle mulige sindssygt nøje lyde. Ej, okay. Det er faktisk virkelig nøje det her. Men jeg ved ikke. Skal vi gå videre, eller hvad skal vi gøre? Altså, der er jo ikke så meget, der er selvfølgelig det her over, men det er jo ikke fordi der er sådan meget. Jeg tror ikke, jeg kan komme der ind. Det lyder som om der er en, der græder. Jeg tror personen græder. Jeg ved ikke lige helt, hvad der sker. Men sådan er de her statuer. Jeg havde tænkt lidt over, at det kunne være, at de var til at ære noget eller sådan eller andet. Det er faktisk et hellig gorilla-træksted, det her. Ej, jeg så kommer et eller andet. Kom. Ej, okay, der kommer et eller andet lige om lidt. Der kommer bare et eller andet sygt jumpscare. Den her baby også. Så er der den her store kiste. Lige helt hvad der sker der, men ja. Sådan der. Der er heller ikke. Hvis den banken, den skulle nok. Jeg tror, den kommer herovre fra, men det er jo metal, det der. Okay, det der er sket, det er, at jeg har lige hørt alle mulige sindssyge lyde, og jeg tror, jeg tror virkelig, jeg skal til at komme ud herfra nu. Seriøst, jeg har hørt flere fodtrin end bare min egen. Det er virkelig ubehageligt at være her lige nu. Men jeg ved ikke, om jeg kan komme ud herfra.
Men jeg skal godt nok ud. Kan jeg lige lukke for? Kan I høre, der er sådan en visken herinde lige nu. Jeg ved godt, det er nok bare det her map, men nøj, det er nøjeren at rende rundt herinde selv. Jeg skal bare ud. Og udgang, den var her. Okay, og der er ikke nogen på det her leaderboard. Shit, man, det var nøje. Okay, jeg har ikke lige gorilla-mave nok til at gå derind igen. Så det vi gør, det er, jeg tror vi går til Forest nu. Og se om vi kan være heldige at finde en anden der. Jeg har også hørt, at hvis man tager screenshots eller andet, så vil han måske kunne vise sig i baggrunden. Der åbnede en dør lige. Jeg svæver, der var en dør, der åbnede. Om banken. Ved du hvad, vi går ud herfra. Vi mødes i Forest. Okay, vi er tilbage i Forest nu. Det sjove var, på vejen herop til Forest, der hørte jeg hørte sådan nogle fodtrin. Det lød som om, han gik på... Nej. Og det var det her materiale hernede. Det lød sådan, og det lød bare sygt hurtigt. Men jeg har ikke lige kunne se nogen. Så det jeg tænkte, det var, at nu kigger vi bare i Forest. Måske prøver vi at tage et screenshot. Og så smider jeg lige et screenshot op på skærmen. Det gør jeg nu. Hvis der ikke kommer et screenshot, så var der slet ikke noget i baggrunden. Så skal I slet ikke bekymre jer om det. Men nu tænker jeg bare, at vi lige skal rundt og kigge, om vi kan finde et spøgelse. Wow! Okay. Altså, det er ikke som om, der sker sådan helt vildt realistiske ting her. Eller noget aktivitet. Men jeg synes lige, vi skal prøve at tage det der screenshot, jeg snakkede om. Lave det selfie. Så stiller vi os her, og jeg trykker på screenshot-knappen der. Så tager den selv ned fra 3 nu. Og så har vi lige fået taget et screenshot. Og så lad os se, om vi kan se noget på den. Det håber jeg faktisk. Det håber jeg ikke, vi kan. Så bliver jeg sådan oprigtig. Spiller jeg i hvert fald aldrig Gorilla Tag alene. Men jeg prøver lige at lede videre. Hvis jeg finder noget, så giver jeg lyd. Okay, jeg har lige undersøgt det der spøgelse en lille smule. Den eneste mulige måde, man faktisk kan se ham på, det er ved screenshots. Som I kan se, jeg har også joinet en public lobby nu. Han skulle kun kunne ses på screenshot. Så jeg sætter nogle screenshots op, som jeg har taget i den lobby. Og så må vi se, om vi kan se ham. Det bliver spændende. Okay, jeg putter nogle screenshots op på skærmen nu, af dem jeg har taget. Der vil komme en herover, der vil komme en herover, der vil komme en her og her. Alle de screenshots jeg har taget, burde jeg markerer en rød cirkel om, hvis man kan se spøgelset. Og hvis man ikke kan, så er spøgelset her ikke. Og der findes ikke et spøgelse, der hedder jeg kan se. Og hvis der er noget på de billeder, så ja, så smutter jeg. Okay, men det var alt for den her video. Gå ned, like og subscribe, smid et like. Skriv i kommentaren, hvis I har nogle andre idéer til en YouTube-video, jeg kan lave. Men ellers en god dag derude. Vi ses.